til flygtningespørgsmål. Og på netop det punkt, der har Trudeau der også været ude og markere sig, og mange vil nok kende ham som en imødekommende og åbenhjertig politiker. Lad os lige prøve at se, hvorfor. We believe in our hearts that this country's unique diversity is a blessing. Canada's genius, and the one thing that we've been extraordinarily successful at, is understanding that diversity is a source of strength for us. This is a wonderful night where we get to show not just a plane load of new Canadians what Canada's all about, but we get to show the world how to open our hearts and welcome in people who are fleeing extraordinarily difficult situation. My memories at that moment went back to my Syria before war, our life, our happiness there, and the horrible moments we went through during war. I felt that, being there in the name of all Canadians to welcome people was really important. Ja, men et er ord, noget andet er som bekendt fakta. Og lad os lige se, hvordan det ser ud med flygtningesituationen i Canada. I 2016 ankom der i alt 46.847 flygtninge til Canada. Til sammenligning kom der sidste år 7.494 flygtninge til Danmark. Flygtningen kan modtage starthjælp i Canada i 1 år med mulighed for forlængelse i op til 3 år. Og så er det kun enlige kvinder og hele familier, der får lov til at komme ind i Canada. Og sammenligner man Canada og Danmark, så er der per 1.000 indbyggere 4,82 flygtninge i Danmark, mens der i Canada er 3,78. Velkommen til, Stine Bosse, formand for Europabevægelsen og ivrig samfundsdebattør. Du har sagt, at Trudeau er et eksempel, man bør følge. Hvad er det, du godt kan lide ved det her? Jeg synes ikke alt, hvad han har lavet, vil jeg helst følge. Men jeg kan godt lide, at han taler om verden på en anden måde. Han taler om de store problemstillinger på en anden måde. Og jeg tror faktisk også, at det betyder noget for evnen til, for os alle sammen, at finde ud af det her, at vi taler ordentligt om det, og at vi ikke bruger skræmmekampagner og konstante negative formuleringer og terrorbegreber osv., men at han faktisk taler om, at de her mennesker er velkomne. Det tror jeg gør en kæmpe forskel. Søren Willemoes, velkommen også til dig, debatredaktør på Weekendavisen. Du siger til gengæld, at han er en hykler. Hvorfor? Jo, det er fordi, at man kan sige, om man er en hykler. Al hans retorik og så hans politik passer jo overhovedet ikke sammen. Hvis vi sammenligner med danske forhold, så kører Canada en udlændingepolitik, der ligger et sted mellem Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige. Det er sådan, om det er mest Dansk Folkeparti eller mest Nye Borgerlige, er ikke sådan helt klart, men det er et sted imellem de to. Og det eneste forskel er det så en retorik, som så til gengæld er utrolig, virker som om man byder alle velkommen. For eksempel for nylig, så sagde han lavede en Twitter-besked, hvor han bød alle flygtninge og så videre velkommen. Men faktum er jo, at Canada er nærmest hermetisk lukket, hvis du vil komme ind i landet som flygtning. Men kan man ikke både have en stram flygtningepolitik, og så samtidig signalere i det, man siger, at dem, der kommer, dem vil man behandle ordentligt? Jo, men det var jo så ikke det, han sagde. Han sagde, at Canada bød folk velkommen, men Canadas grænsepolitik... jeg ved ikke, om folk det byder vel også dem velkommen, der så kommer ind? Jo, men for eksempel, hvis du dukker op ved den kanadiske grænse som asylansøger, og det er der faktisk en del, der er begyndt at gøre, efter Trump er blevet valgt, så bliver du afvist. Du kan ikke søge asyl ved grænsen, og det er jo faktisk præcis den politik, Dansk Folkeparti krævede, at regeringen skulle indføre i 2015 som reaktion på flygtningekrisen. Den har de i Canada, og det betyder så, at folk de skal vandre igennem den kanadiske vinter ind i landet, og folk er jo nærmest ved at miste livet på den her strækning. Så sent som for nogle ganske kort tid siden, fandt man 2 ghanesiske mænd, som var med sne op til livet, som de endte med at miste alle deres fingre, og Trudeau forsvarer den politik. Når menneskerettighedsorganisationer i Canada beder ham om at ændre den her grænseaftale, så nægter han det pure og siger, at vi skal respektere den kanadiske grænse. Hvad hjælper det, man er åben og byder hjertelig velkommen, hvis man gør alt for at holde folk ude? Jamen, jeg synes, man skal skille det her ad. Jeg tror, der er nogle ting, vi kan lade os inspirere af. Både den måde, han taler om det på, og jeg er enig i, at der er masser af det her, som på nuancerne bliver betydeligt uskønne. Men der er også noget i den måde, han og Canada i det hele taget har forvaltet den her problemstilling på, nemlig at de velkommer folk, som kan få job,
som kan komme i gang, som kan virke i samfundet. Og der tror jeg faktisk, vi skal være modige nok til at prøve at lade os inspirere af noget af det, og sige, jamen måske er det nogle af vejene, vi også skal se efter. Fordi der er jo, det må vi jo lige så godt, vi må jo tage verden, som den er. Der er jo udfordringer, også for os. Og hvis vi kan blive dygtigere til det her ved at se lidt til, hvordan de lykkes med nogle af de her ting i Canada, så tror jeg, det er godt. Så hvis man ser på den politik, der faktisk bliver ført, så er det værd at måske lade sig inspirere af, at man håndplukker nogen og siger, at dem, der så kommer ind, de skal kunne klare sig selv. Det er det, der er interessant. Ja, altså jeg tror ikke på, at den måde, vi har gjort det her historisk, hvor vi, og i stigende grad i virkeligheden, gør de mennesker, der kommer til Danmark, institutionalisere dem, altså gør dem til afhængige af systemet. Det tror jeg simpelthen ikke på er vejen frem. Og der tror jeg godt, man kan kigge efter noget af det, der sker i Canada og sige, hvis vi kan adoptere noget af det, så er der nogle veje her, der løser op for nogle af vores problemer. Og det er ikke rigtigt nok, at der er jo faktisk noget her, der giver mening. Der er en succes i Canada. Langt flere flygtninge i Canada er i arbejde, end de er i Danmark, så der er vel noget, der virker? Jo, men det er jo fuldstændig urealistisk. Altså, det er jo en luksus, Canada har, fordi de har Atlanterhavet på den ene side og Beringstrædet på den anden, og syd for grænsen, så er der et stort velfungerende land, som ikke sender løntrykker i deres retning. De har jo ingen spontane asylansøgere. Altså, vi har jo ikke valgt de indvandrere, vi har. Det har Canada. Canada, de kan frit vælge præcis, hvem de ønsker at komme ind i landet. Og det er også det, de gør blandt flygtninge. De vælger kun ressourcestærke, de vælger kun folk, der er raske. Altså, hvis du er syg som asylansøger, kan du ikke få ophold i landet. Og de vælger kun folk, der ikke har nogen kriminel baggrund, eller folk, der ikke kan læse. De kan heller ikke få lov til at få asyl. Og det gælder også for familiesammenføringer i øvrigt. Selv familiesammenføringer laver de her screening på. Det er ikke, altså, der vil jeg bare sige, at Danmark har ikke den luksus, fordi at så skal vi simpelthen lukke vores grænse hermetisk ned, og så skal vi selv begynde at plukke, hvem der kommer ind. Det er den eneste måde, vi kan efterligne Canadas system på. Det skal vi selvfølgelig ikke, men vi skal i EU sammen. Og det her minder jo meget om de forslag, som nu snart er 2 års fødselsdag, som EU-kommissionen lagde frem, hvor det var meget mere håndfast, både i forhold til migranter, men faktisk også i forhold til flygtninge med sikre ruter, hvor flygtningene var screenet på forhånd, osv. osv. Vi bliver nødt til at tænke det her anderledes. For du ved lige så godt som jeg, Søren, at der er mennesker, der bliver opskræmte. Og hvis ikke de bliver det, så er der nogen, der sørger for, at de bliver det. Så vi bliver også nødt til at tænke nye veje og anderledes måder og sørge for, at der kommer nogle mennesker til vores samfund, som kan være med til at bidrage fra dag 1 og på den måde bane vejen for nogle af dem, som jeg ikke ønsker at udelukke og som klart har det sværere. Men hvis vi ikke tør tale om, at vi også skal kigge efter muligheden for at komme i job, også i vores eget system, ikke kun på dem, der kommer, men også vores egen evne til at fange op på det, så kommer vi ikke til at lykkes med det her. Jamen, altså, jeg synes da ikke, vi snakker om andet, hvordan vi skal have udlændinge i arbejde. At vi ikke skulle turde tage den debat, virker underligt på mig. Det, jeg siger bare er, at det kan kun lade sig gøre, hvis man har en ekstremt lukket grænse, og kan styre indvandringen, der kommer til kontinentet. Så længe det ikke er der, så er det fuldstændig uladsiggørligt. Det kan ikke lade sig gøre. Men det er jo også forslagene, som de ligger, at der skal det skal man så bare vide, at det, man går ind for, det er en ekstremt restriktiv, lukket ydergrænse i EU. Det er den eneste måde, det og virkeligheden er vel også, Stine Bosse, at dem, der så kommer ind i Canada, de skal leve for ganske få penge. Starthjælpen, den er på 125.000 kroner om året for en familie, uanset hvor mange børn man har. Det er også en stram diæt, de bliver sat på. Ja, og der synes jeg heller ikke nødvendigvis, man skal kopiere. Men omvendt skal man skele til, og det mener jeg faktisk, vi bliver nødt til, at Canada er nok langt højere grad end USA, i hvert fald mere sammenligneligt med de skandinaviske lande, hvor vi jo har et velfærdssystem. Og skal det også holde, og det synes vi jo alle sammen, det skal, så siger jeg ikke, de skal på en stram diæt, men jeg siger, vi skal gøre meget mere for, at de hurtigt kommer ind og bidrager. Men det er sådan noget, jeg ikke forstår her. Fordi hvad er det, du mener, vi skal kopiere? Altså, du kaldte det en starthjælp. Det er faktisk ikke en starthjælp. Flygtninge i Canada har ikke ret til offentlige ydelser. De får lov til at kunne tage et lån det første år. Alle pengene skal betales tilbage. Derefter så skal de bare hjælpe sig selv 100%. Og du taler om, at canadierne er gode til at komme i arbejde. Altså, det er jo sådan her, de får dem i arbejde. Er det det, du gerne vil have, eller hvad?
Eller vil du bare have, at vi byder nogle folk velkommen i en lufthavn? Jeg har sådan lidt svært ved at se, hvad det egentlig er, du efterlyser. Nej, men jeg efterlyser, at vi tør lade os inspirere af noget af det, de har succes med. Men hvad er det? Også selvom det har nogle omkostninger for vores måde at gøre det på. Og Poul, lad os prøve at se på en anden ting, som du også peger på, der er succes med. Det er jo hele omtalen, retorikken, det vi hører Trudeau sige. Lad os lige prøve at genlytte det, han sagde her som indledning i besøget i lufthavnen, da der kom syriske flygtninge. Lad os lige høre, hvad han sagde. This is a wonderful night where we get to show not just a plane load of new Canadians what Canada's all about, but we get to show the world how to open our hearts and welcome in people who are fleeing extraordinarily difficult situation. Ja, Stine Bosse, hvorfor er det ikke ligegyldigt, at Trudeau taler om at åbne sine hjerter og byde syriske flygtninge velkommen, selvom man har en restriktiv flygtningepolitik? Jamen, det tror jeg ikke, det er, fordi den måde, vi taler om tingene på, det har faktisk en betydning for, hvordan man kan sige, det foregår i samfundet. Og de mennesker, jeg kender faktisk efterhånden en del, som på den ene eller anden måde enten er flygtninge eller har en indvandrerbaggrund, de oplever jo helt faktisk, at når der bliver talt med dem og os retorik, aldrig danske, ikke muligt osv., så bliver det sværere at komme ind og virke. Det bliver sværere at blive en del af samfundet, og det er jo i vores allesammens interesse, at de her mennesker kommer ind og bidrager og er en del af det samlede samfund. Søren Willemoes, her der gør Trudeau vel noget, som er anderledes, end vi ser mange andre steder, især i lande, der har en restriktiv flygtningepolitik. Kan vi lære noget af det? Jamen, jeg er enig i, at hvordan du taler om tingene betyder noget, og det ændrer noget, og det er klart, det hjælper overhovedet ikke integrationen, at man taler grimt om indvandrere og udlænding og sådan noget. Det er jeg sådan set enig i. Man skal bare huske, at der er en grund til, at man taler meget hård i retorikken. Det er simpelthen, fordi politikerne ikke ønsker at lave de stramninger, altså som de kan simpelthen ikke stramme mere, fordi de tænker, så vil vi gå i strid med vores internationale forpligtelser. Men samtidig så er der et ekstremt højt krav for vælgerne om, at der skal være færre asylansøgere. Og så tænker man, hvis vi bare kan holde en hård retorik, så kan det være, at vi kan skræmme dem væk. Og det er så derfor, vi gør det. Altså det er det, jeg siger. Der er en grund til, at gør det af andre årsager. Ja, han ønsker at signalere. Fordi at han kan styre sin indvandringspolitik, så han kan frit tale om det og pakke det ind i det indklædning, han har lyst til. Men er det så bare populistisk, eller er det rent faktisk noget, der har en betydning for folk? Jamen altså, det er jo, man kan sige, at i Canada er indvandrere meget mere populære, netop fordi de har den her ekstremt restriktive og meget selektive indvandringspolitik, som de har haft siden 60'erne, der gør, at de kun vælger indvandrere, som de mener gavner deres eget lands økonomi. Det vil sige, at indvandrere i Canada har ikke den samme negative samfundsøkonomiske konsekvenser, som de har haft i Danmark. Og derfor så er der ikke det samme krav for vælgerne om, at man skal holde dem ude. Altså danske politikere reagerer bare på, hvad vælgerne vil have. Han siger det her, fordi han kan, Trudeau. Ja, det tror jeg slet ikke, der er nogen tvivl om. Men det er præcis derfor, jeg synes, man skal nu alligevel lægge lidt øre til det her og sige, der er nok noget om, at hvis vi får flere, der bliver succes, hvis det bliver mere oplagt, at der faktisk meget hurtigt kan skabes en mulighed for at bidrage til samfundet, så vil folk blive mere, hvad kan man sige, beroliget ved tanken om. Og det er jo vores allesammens ønske, at det her kan lade sig gøre, og vi ikke går hen og bliver bange for hinanden. Og det er præcis der, hvor jeg tror, både det, han siger, men også noget af det, han gør, det kan vi godt lade os inspirere af. Stine Bosse og Søren Willemoes, tak skal I have, fordi I tog den debat her til aften. Og lad os så lige vende tilbage til Trudeaus besøg hos Trump i Washington. For Trudeau, han er som tidligere nævnt erklæret feminist. Et faktum, han i øvrigt fremhæver ganske ofte. Og Trump, han er i hvert fald glad for kvinder. Og en ting, de to så kunne blive enige om i dag, det er behov